Den første af tre er Kæld Kløver. Klap. Den anden er Håndværkerrøv. Og så har den en for alle. Ja! Men hvem vinder? Det går med bestikkelse, ikke? Med. Nå, jeg tror, vi satte mig. Og vinderen er... Klappelbord. En for alle. Ja! Jeg vil godt takke min mor, så jeg har skrevet en lang takketale. Jeg vil gerne takke Ung Vinter for at have været en rigtig guttermand. Jeg vil også gerne takke Ung Mank. Jeg vil godt takke... Jeg fik noget modstand, men det var fint nok. Jeg vil godt takke Jørgen Jørgensen.